Dag, jeg hedder Ejken Julak. Jeg er chefinstruktør i Nordisk Tai Chi Chuan Forening, og så driver jeg Aku-Aku-klinikken, hvor jeg behandler med akupunktur og kinesisk medicin. Den 23. og 24. november holder jeg et weekendkursus, hvor man kan lære 30 akupunkturpunkter at kende, nogle få enkle Qigong-øvelser, og frem for alt energisystemet, der ligger bag. Kurset vil sætte dig i stand til at behandle enkle lidelser som hovedpine, menstruationsproblemer, mavepine, ondt i ryggen, allergier og lignende. Banale ting, men ting man lige kan ordne i løbet af hverdagen. Det er ment som en slags medicinskab, så man kan klare hverdagens små skamysler og problemer. Kurset bliver holdt på Nørrebro i København. Det er den 23. og 24. november. Det koster 1.800 kroner. Vi ses.